Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave vlog, men Anna hun skal også være med. Og ja, i dag der skal vi til Speedway, så jeg tror bare, jeg vender tilbage, når Anna lige er kommet. Så ja, vi ses om lidt. Hej. Så er Anna kommet. Hej. Ja. Man kan godt dufte. Nå, men ja, så vender vi bare tilbage, når vi lige er ved at være. Ja, når vi er i bilen. Og når vi er ved at være der. Så ja, vi filmer, når vi er ved at være der. Så ja, vi ses om. Så ja, vi vender bare lige tilbage, når vi parkerer, hvis jeg kan tale. Parkerer og sådan noget. Så ja, vi ses om lidt. Hej. Så er vi her. Ja, der er Anna selv. Så det, ja, der var bare lige Mikael, der sagde min mors kæreste. Så. Altså mig? Hvad? Ja, dig. Er det? Er det hvad? Hvem? En flue. En flue. Kan du komme ud? Ja. Jeg vil lige give dig holde hende. Det gør Anna. Du filmer mig stadig. Ja. Der kommer en bil. Nu er han parkeret der. Du har ikke prøvet at se det før, vel? Der går han igen. Det er Superman, ja. Der kan han have det her. Det er noget flamme. Ikke? Så er vi kommet, og vi har fundet vores pladser. Så ja, bare det. Her skal vi se med rød hjelm fra Ove Stangerup, Michael Jensen, sammen med australske Josh Krasjoni, blå hjelmfarve. Det er helt taget en dansk australisk bøjbachelor med hvid hjelmfarve og Mads Kondikus med gul hjelmfarve. I nummer 1. Nej, det er fordi nogle gange kører de bare frem og tilbage. Hvis det er mig. Jeg tror, at vi er en nordkøbning, hvis der er senere på sæsonen.
Lol. Sorry. Det er Anna, der synger. Det vi holder ikke ved. Vi fik det på fredag, min mor. Ja, vi må undskylde, hvis det er lidt dårlig kvalitet. Ja. Så nu er vi lige på vej hjem. Den her video, så husk at like, subscribe, kommentere, og så ses vi i vores næste video. Hej!